Interesserer du dig for erhvervsejendom, så er der god grund til at følge med her. Mit navn er Jakob Lefebvre, og jeg er erhvervsmægler Estate Concept. Vi befinder os i dag på Vesterbro, hvor vi skal præsentere en attraktiv erhvervsandel i Øenslærsgade. Andelen ligger i nummer 5 og er tæt på Vesterbrogade og også meget tæt på Værendamsvej. Lyder det interessant, så har jeg gode nyheder, for jeg som altid inviterer med på en lille fremvisning, og det er denne vej.